Hej så alle sammen, og velkommen tilbage til, endnu en vlog her fra Italien. Jeg er i Genoa her, og som jeg der så med i sidste uge, I nok godt ved, jamen sluttede sidste uges afsnit ret brat. Det sluttede faktisk med, at der var sirener i baggrunden. Og det sluttede faktisk også med, at jeg blev nødt til at for det første melde, at jeg ikke kunne aflevere lasten. Og for det andet med, at jeg fik en kæmpe bøde. For det tredje med, at firmaet, der havde givet mig lasten, altså Spinelli, var nødt til at komme og laste om. Alt sammen, fordi at de havde en praktikant, der var kommet til at læse sættevognen for voldsomt. Den var simpelthen for tung. Og der var jeg så bare uheldig, at det var mig, der blev fanget i det. Det har kostet mig både pengene for lasten og en klækkelig bøde. 20-30.000 euro eller sådan noget. Og det er naturligvis meget uheldigt. Jeg har fået en undskyldning fra Spirelli, men ja. Det der var ikke nogen måde, hvor man kunne på officiel vis få, at de kunne betale bøden for mig, så ja, men nu skal vi herhen, og så skal vi forhåbentlig hente en tur til Tyskland, faktisk. Fordi dem herinde, de skulle have en tur til Mannheim, og de skulle have en tur til Mannheim med noget, som vi efterhånden har kørt en del, nemlig træstammer. Det er jo noget af det, vi er blevet vant til at køre, men ja. Og vi har været, de har tjekket det op til flere gange, og de har forsikret mig om, at den her, den vejer lige præcis det, den er opgjort til. Og det vil så sige, at der er ikke nogen kæmpe bøde. Dog skal jeg lige forbi, fordi der holder sådan en, der er jo en, I ved godt, de her betalingsanlæg, og der er en betalingsanlæg her uden for byen, hvor jeg har fået besked på, at der står en betjent lige og kigger, når jeg kører forbi. De har åbenbart lagt sådan en vægt i jorden. Så jeg skal køre derover, og så tjekker vi det simpelthen med det samme. Fordi det var en meget, meget beklagelig episode. Og det er noget, jeg har sagt, at nu vil jeg gerne lige have, at I tjekker mig, inden jeg kommer kørende for langt. Og det ville de sådan set ikke rigtigt, men så jeg prøver her. Jeg vil køre lovligt, og det går mig faktisk meget på, at jeg har kørt lovligt. Så nu vil jeg lige, hvis vi kan gøre noget, jamen så vil jeg meget gerne lige have, at vi lige får vejet mig, inden jeg kommer for langt med den her last. Og det gik de så med til i sidste ende. Så meget uheldigt. Det betød så også, at altså, jeg var ikke anholdt i den forstand, men jeg blev bare bukseret ned til værkstedet her i Genoa. Og så kom de også der og fik klarede det her med lasten, der blev fordelt og sådan noget, og så er der måske nogen, der siger med, hvorfor kørte jeg ikke bare videre med noget af lasten. Jamen det gjorde jeg simpelthen ikke, fordi at jeg var faktisk jamen det er jo også en form for, jeg er tilbageholdt. Jeg måtte ikke forlade min lastbil. Ja, det måtte jeg godt, når jeg skulle tisse og sådan noget, men jeg måtte ikke. Det var ikke sådan, jeg måtte forlade Genoa-området. Men nu kører vi lige herhen, og så skal han lige give mig tommelen op. For at det her, det er bare helt i orden. Det fik jeg simpelthen. Det var godt. Så jeg stiger afsted mod Mannheim i Tyskland. Jeg ville jo ellers gerne have været et smut omkring Frankrig. Men det kunne jeg så ikke komme officielt med. Jeg tror måske ikke, at GPS'en egentlig leder mig igennem Frankrig, så hvem ved, måske kan vi komme til Frankrig, når vi så skal tilbage fra Mannheim af. Det ville da i hvert fald være et foretrække, fordi at jeg ved ikke, hvorfor jeg kunne bare godt lige tænke mig at komme ind og køre bare lige i Frankrig. Det er ikke et sted, jeg har kørt vildt meget. You
gengæld så har jeg efterhånden kørt en del her omkring grænsen mellem, jamen det må vel være Østrig i Østrig, Italien og, nej, det må vel egentlig være, ja, Schweiz, Østrig, Italien og, og Tyskland, de grænser har jeg været omkring sådan et par gange. Ej, prøv lige at se den slæbebåd derude. Den var da ellers, den sejler lige mod os, prøv lige at se det, den sejler lige. Ej, det gør den så ikke, men prøv lige at se. Kan vide, om den bare lige skal ligge ind i bugten, for den kan da ikke sejle videre derfra. Nå ja, men det må de jo selv lægge råd med, det er jo ikke noget, vi skal blande os i. Vi skal sådan set bare plads for os egen tur, sådan, så der ikke kommer til at, at ske det vilde. Ja. Ja, jeg klipper lidt i det, men det er sådan, så vi lige kan få lov til at se de her, den her flotte natur, for det må man sige, de har på de her kanter. Prøv at se den her bro, og så alle træerne over på bjergsiden. Ej, hvor er det altså smukt. Jeg har jo også regnet ud, at ja, jeg kommer nok til at skal sove på turen, fordi at lige pt. Så kommer det, så er det sådan, at det er lige ved at næsten, at jeg kan komme, jeg kunne komme hele vejen derover, men der skal dele med bare et minut forsinkelse, så vil det ikke kunne lade sig gøre alligevel. Så, så det er nok bare det sikreste at, at komme ind og, ind og sove. Det tænker jeg umiddelbart, at det er det, er det bedste, man lige kan, kan gøre. Åh. Så kan man prøve at se, hvor meget kø der egentlig er inde i den her tunnel. Ja, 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 men det er vel også det er vel lige ferietiderne, hvor folk de skal hvor folk de måske egentlig gerne vil vil tage hjem. Hold op, prøv lige at se her. Prøv lige at se. Ej, vi kører ned mellem bjergene nu. Ej. Ej, nej. Det er de rigtige bjerge, dem her. Hold da helt Magleby, det er, ja, det er godt nok de, det er de voldsomme bjerge. Nu skal vi så lige passe på, at vi ikke får kigget så meget på dem, at vi kommer til at, hvad sker der her? Aha, der er simpelthen vejarbejde, så vi skal ledes over i den anden vejbane. Det må vi jo hellere gøre så. Så må vi bare håbe, at alle er klar over, at der faktisk er, at trafikken den er, den ikke er, den er kun er ensporet herover, så der ikke er nogen, der kommer fra den anden side og, og kører ind i folk. Det vil da være noget forfærdeligt griseri. Ja, det skal vi ikke have noget af. Så jeg synes faktisk, at der er rigtig mange tunneller på den her på den her tur. Det minder mig faktisk om nej, det gør det ikke. Jo, jeg var inde, dengang jeg kørte for vognmanden der. Der var jeg inde, og der skulle jeg nemlig køre til køre et smut til Bergen, og der var jeg inde og se, hvad der bedst kunne betale sig, og der ville de faktisk have guidet mig op over land, ind igennem alle de her, og der så jeg nemlig på GPS'erne, der var rigtig mange tunneller deroppe omkring Bergen. Men jeg valgte simpelthen at tage, at tage færgen, og, og så kom jeg lidt udenom det, men det var faktisk det, der gjorde, at jeg fik råd til at købe den her sådan, Scania. Så det var en det var en fin tur, men den ja, det var dengang man arbejdede for folk. Nu er man jo selvstændig, men det kan godt være, at vi snart skal ud på sådan en rigtig lang tur, hvis det kan betale sig på et eller andet tidspunkt. Men men ja, lige nu så holder jeg mig lige her nede. Det er også, altså jeg tør faktisk ikke, skal jeg være helt ærlig, ikke også, så tør jeg altså ikke køre ret langt med den her Scania. Ind i Tyskland og Frankrig, det kan lige gå an. Den der, men dengang jeg var i England med den, ikke også, altså, uha. Jeg var simpelthen så bange for, at den, at den skulle begynde at brænde sammen. Men altså, så længe jeg bliver ved med at, for eksempel, at få sådan en bøde som den, jeg fik, den store bøde, jeg fik, fordi at lastbilen vejede for meget, og sådan noget, eller traileren vejede for meget, jamen, så får jeg ikke brug til at gå ny, en ny lastbil, så så ja, jeg må jo holde mig i skinnet, men jeg synes bare, at det er svært en gang imellem. Nej, men så kom vi ud med for tunnelen, og ja, vi skal, nu deler vejen så åbenbart uden, det forstår jeg så ikke rigtig meget af, men det må jo være sådan, som det er. Så for pokker.
der var blå blink der. Ja. Nå, jamen så og der er blå blink derop. Åh, ja. Ja, ja. Det var så det der uheld, der gjorde, at vi blev dirigeret den anden vej. Og det betyder så, at vi ikke kommer til at kan nå... nu kommer vi ikke til at kan nå ruten uden at skulle... og så er der vejarbejde på den vej, vi blev dirigeret ud på. Altså, hvad er det der for noget? Det er da dobbelt så meget op ad bakke, men selvfølgelig altså det, hellere det her, end at skulle holde i kø derhenne. Fordi det synes man, det tog lang tid for dem om at få fjernet det, det uheld, de havde gang i derhenne. Ej, men altså, kan man ikke få lov til at få bare en tur, hvor der ikke er sket et eller andet uheld, eller et eller andet vejarbejde, eller et andet? Det er ved at være ret trættende, fordi det er jo efterhånden hver evig eneste tur, jeg kommer ud på, der er vi nødt til at køre omveje og sådan noget. Men ja, sådan er det jo at leve på landevejen. Det må man jo bare... det må man jo bare desværre erkende, at det er sådan som det er. Og så i øvrigt håbe på, at dem, der sådan ligesom er involveret i de her uheld, de ikke kommer noget til. Nå, men så skulle vi gerne være tilbage på sporet igen her, og... altså, det er mørkt, så jeg må indrømme, jeg kan ikke huske... nej, hvad er nu det der? Ej, vel? Det er det. Ej, har de simpelthen fået mig til at køre i ring? Ej, det var da for... Så bliver jeg altså holdende her og venter på, at det er væk. Og der gik heldigvis ikke særlig lang tid, og det passer så lige, at vi kan køre herind på den her resterplads. Der er lige et par kilometer efter uheldet, der hvor vi holdt. Jeg måtte lige holde derinde. Ja, det var ikke sådan... De var faktisk ved at rydde lidt op, dengang jeg kom tilbage. Så det var sådan set egentlig fint nok. Men ja, her vil jeg ligesom få sovet og få klart den del. Og så blev det simpelthen lyst, og så er vi klar til at sætte... vi er i Schweiz, kan jeg så se. Det er ikke sådan, det er ikke lige alle steder, det er markeret så godt med, hvor man er henne, men det er åbenbart den schweiz-franskiske branche. Det var svært at sige det der. Det er åbenbart den schweizisk-franske grænse, så det vil så sige, at nu er vi sådan set kørt ind i Frankrig. Vive la France! Og det er simpelthen fordi, vi skyder sådan igennem Frankrig, og så skal vi op og over den tyske grænse, og så ind i Mannheim. Så det er sådan set egentlig, eller ind til Mannheim, det er sådan set egentlig ikke helt så ringe endda. Og nu kunne man da så håbe på, at folkene her i Frankrig, de kører lidt pænere, end de gør i Italien. Åh, der er nok nogen, der skal have nye biler der. Det skal jo oppasses. Han kunne godt nok stærkt ham der. Ja, så kan det godt være, at det ender galt her i Frankrig også. Hvad er det? Ej, og der er ikke engang afspærring. Vi må hellere køre forbi. Ej, det ser ikke så godt ud, det der. Ej, fyffer. Nej, Så i det. Og den der bøde skal jeg nok lige have talt med politiet om, fordi jeg var da ikke skyld i det der. Det var da deres afspærringer, der er manglende afspærringer, der var skyld i det der. Nej. Men så er jeg kommet videre, og jeg ringede lige til... inden jeg lige satte gang i den her timelapse og satte dronen op, så ringede jeg lige til fransk politi og sagde sådan og sådan og sådan, og jeg har sådan set egentlig videodokumentation på, at det ikke var mig, der havde noget med det at gøre, men så spurgte de sådan... videodokumentation. Sad du med et kamera og filmede bagud på uheldet? Og så sagde jeg nej.
Nej, det gjorde jeg ikke. Nå, fordi det havde jo været så ulovligt, at det havde kostet 1000 euro. Og så sagde jeg bare, jamen, god dag til jer, og undskyld ulejligheden. Det tænker jeg ikke umiddelbart, at man skulle... Jeg har godt set, hvordan det franske politi, de arbejder med, når der for eksempel er razzia og sådan noget omkring Tour de France-hold og sådan noget. Det er bestemt ikke godt, så nej. Jeg tænkte, okay. Hvis det er sådan, de allerede begynder at lege nu, jamen, så må vi hellere bare... Så... Jeg har på video det, jeg var uskyldig i den der sag der, men så må vi heller lige... Så må vi heller lige tage en slapper, fordi det der, det kunne nemt være endt rigtig galt. Men ja, vi er simpelthen kommet ind i Tyskland, hvor vi kører på en lille vej, og vi er jo godt og grundigt på vej til Mannheim, og der kommer noget... og det ligner noget større vejarbejde. Det er faktisk, jeg synes, det er sjældent, man ser det på de her små veje. De er simpelthen ved at lægge nyt asfalt på, eller hvad? Det kunne godt lige ligne det, at de er ved at lægge ny asfalt på. Eller også, at de bare ved at grave... det kan være, de har været ved at grave nogle rør ned eller sådan noget. Jamen, det skal jo også... det skal jo også passe sådan en gang imellem. Sådan der. Så er vi simpelthen kommet ind til Mannheim. Hvor vi skal ned og aflevere træstammerne hernede. Oha, det bliver godt. Altså, selve turen er jo gået meget fint. Det er jo bare lige de der, den der bøde der, den kunne jeg godt have undværet. Det skulle jeg også have undværet, men ja. Den var så åbenbart blevet større, hvis jeg havde vist dem beviserne for, hvad der var sket. Så ja. Det er jo så sådan, som det er. Men jeg vil lige gå ind og... Jeg vil lige aflevere lasten her over. Og så, når jeg har gjort det, jamen, så tænker jeg umiddelbart, at jeg vil prøve at ringe lidt rundt og se, om der var nogle firmaer, der eventuelt havde en tur. Jamen altså, nu er vi jo kommet, nu opholder jeg jo mig normalt i den rigtige byernes by. Jeg går lige ind og snakker med dem og siger, at jeg har afleveret det hele. Men ja, nu opholder jeg mig normalt i den rigtige byernes by, altså Rom, men der er jo den der, der er jo Paris, der bliver kaldt for byernes by, hvilket er en fejltagelse, vil jeg jo mene, men det må de jo selv lægge ro med. Så det kunne faktisk være fint at finde en tur til Paris, og det har jeg faktisk, det er faktisk, det er måske lykkes mig. Jeg hørte nemlig, at der var et firma, så der købte vi lige over til, og så tænker jeg, at jeg stopper vloggen her, fordi den har også været, den har været meget... begivenhedsrig, men ja, så tænker jeg måske, at jeg kører herover, og så stopper jeg vloggen, og så hvis alt går vel, jamen, så har jeg fået skaffet mig selv en tur til Paris næste gang, jeg lige starter kameraet her og vlogger. Men ja, igen en meget begivenhedsrig episode, men den her gang var det ikke mig, der var i centrum. Det var godt nok... jeg skyndte mig jo der sidste gang, der skyndte jeg mig bare at slukke kameraet, fordi at jeg da jeg hørte sirenen, altså jeg ved jo, hvordan politiet de reagerer, hvis de finder ud af, man filmer dem og sådan noget, så det var rigtig meget op ad bakke, lad os sige det på den måde, så det var derfor, I ikke lige fik lov til at se det, men så kan jeg jo sidde og grine af mig nu, at hvor galt det gik, så galt gik det dog ikke den her gang, selvom at jeg føler faktisk ind med, at jeg var heldig, at jeg ikke var mere involveret i det der kæmpe store trafikuheld. Det var da godt nok fuldstændig vanvittigt, at bussen ikke fik stoppet, på grund af, at der ikke var afspærringer. Nå, men nok om det. Jeg vil lige køre herover, og så lægge op og snakke med dem op på kontoret, og så vil jeg gerne sige tak, fordi I så med. Jeg håber, I vil se med næste gang, der kommer en vlog her fra mit italienske lastbileventyr, og indtil da må I have det som tid. Ganske fantastisk. Hej, hej.